Hej, i dag lærer du at tale dansk i alle tider. Datid, nutid, fremtid, alt sammen. Men vær ikke bange. Vi gør det uden grammatik, ingen regler, ingen tabeller. Du hører en sætning og siger den bare efter. Din hjerne lærer automatisk. Stol bare på dit hoved. Jeg siger hver sætning 2 gange. Sig dem højt efter mig. Tænd for underteksterne for at forstå alt. Forresten, jeg har skrevet min første bog om mit liv i Danmark. Linket finder du i kommentarerne. Er du klar? Så går vi i gang. Jeg drikker kaffe hver morgen. Jeg drikker kaffe hver morgen. Jeg tager bussen til arbejde hver dag. Jeg tager bussen til arbejde hver dag. Jeg spiser ofte en sandwich til frokost. Jeg spiser ofte en sandwich til frokost. Jeg kommer hjem 5:00. Kort pause. Du forstår dansk allerede rigtig godt. Men at forstå og at tale er 2 helt forskellige verdener. Vi laver et 30-dages sprogsystem til dig, der bor i Danmark eller flytter hertil, men ikke tør tale. Ingen kedelig grammatik. Kun 15 minutter om dagen. Du kan sikre din plads nu og få 30% rabat på kurset. Linket ligger i beskrivelsen. Expertly, where speaking becomes living. Jeg kommer hjem 5:00. Jeg laver aftensmad til min familie om aftenen. Jeg laver aftensmad til min familie om aftenen. Jeg sover cirka 8 timer hver nat. Jeg sover cirka 8 timer hver nat. I weekenden ser jeg mine venner. I weekenden ser jeg mine venner. Jeg går i fitnesscenter 3 gange om ugen. Jeg går i fitnesscenter 3 gange om ugen. Jeg læser gerne en god bog om aftenen. Jeg læser gerne en god bog om aftenen. Jeg lærer nye danske ord hver dag. Jeg lærer nye danske ord hver dag. Godt klaret, det var nutid. Du taler allerede som en dansker. Ingen tanker. Bare tal. Nu rejser vi til datid. Jeg stod tidligt op i går. Jeg stod tidligt op i går. Jeg handlede i supermarkedet i går. Jeg handlede i supermarkedet i går. I sidste weekend gik jeg i biografen. I sidste weekend gik jeg i biografen. Jeg talte længe i telefon med min mor i går.
Jeg talte længe i telefon med min mor i går. Det regnede hele dagen i går. Det regnede hele dagen i går. Jeg arbejdede til sent om natten. Jeg arbejdede til sent om natten. I sidste uge tog vi på en god restaurant. I sidste uge tog vi på en god restaurant. Sidste sommer rejste jeg til Italien. Sidste sommer rejste jeg til Italien. Jeg fejrede min fødselsdag i sidste måned. Jeg fejrede min fødselsdag i sidste måned. Som barn talte jeg ikke dansk. Som barn talte jeg ikke dansk. Rigtig godt. Datiden sidder allerede. Din hjerne gør det helt automatisk. Stol bare på den. Nu hopper vi til fremtiden. I morgen står jeg tidligt op. I morgen står jeg tidligt op. Næste weekend besøger jeg mine forældre. Næste weekend besøger jeg mine forældre. Næste sommer flyver jeg til Spanien. Næste sommer flyver jeg til Spanien. Om et år vil jeg tale flydende dansk. Om et år vil jeg tale flydende dansk. Næste måned starter jeg i et nyt job. Næste måned starter jeg i et nyt job. I aften ser jeg en film. I aften ser jeg en film. I morgen tidlig løber jeg en time. I morgen tidlig løber jeg en time. I år vil jeg lære alle danske tider. I år vil jeg lære alle danske tider. I aften laver jeg pasta med tomatsauce. I aften laver jeg pasta med tomatsauce. En dag vil jeg bo i Danmark. En dag vil jeg bo i Danmark. Fantastisk. Du taler allerede i 3 tider. Bare sådan, uden grammatik. Sådan virker ægte dansklæring. Nu blander vi det hele. Bliv hængende. I går var jeg træt. I dag har jeg det godt. I går var jeg træt. I dag har jeg det godt. I går regnede det. I dag skinner solen. I går regnede det. I dag skinner solen. I sidste uge kunne jeg det ikke. I dag kan jeg det. I sidste uge kunne jeg det ikke. I dag kan jeg det. Jeg ville lave mad i går, men jeg bestilte. Jeg ville lave mad i går, men jeg bestilte. I dag lærer jeg dansk. I morgen taler jeg det. I dag lærer jeg dansk. I morgen taler jeg det. Før dyrkede jeg ikke sport. Nu løber jeg hver dag. Før dyrkede jeg ikke sport. Nu løber jeg hver dag. Jeg begyndte for et år siden og taler nu meget bedre. Jeg begyndte for et år siden og taler nu meget bedre.
Denne uge det var stresset, næste uge bliver bedre. Denne uge var stresset, næste uge bliver bedre. Jeg har aldrig været i Aarhus, men næste sommer tager jeg dertil. Jeg har aldrig været i Aarhus, men næste sommer tager jeg dertil. Jeg har lært meget i dag, og i morgen vil jeg lære mere. Jeg har lært meget i dag, og i morgen vil jeg lære mere. Stærkt. Du blander tiderne helt naturligt. Sådan taler man dansk. Ingen tanker. Bare tal. Sidste blok. Du klarer det. Som barn vil jeg være pilot. Som barn vil jeg være pilot. I skolen lærte jeg engelsk og tysk. I skolen lærte jeg engelsk og tysk. Jeg har arbejdet i et stort firma i 5 år. Jeg har arbejdet i et stort firma i 5 år. Jeg tog en vigtig beslutning dengang. Jeg tog en vigtig beslutning dengang. Jeg begyndte at lære dansk for 3 år siden. Jeg begyndte at lære dansk for 3 år siden. Jeg vågnede i morges i godt humør. Jeg vågnede i morges i godt humør. Vi talte i går om vores fremtidsplaner. Vi talte i går om vores fremtidsplaner. Om 2 år vil jeg starte min egen virksomhed. Om 2 år vil jeg starte min egen virksomhed. Jeg lover mig selv at tale dansk hver dag. Jeg lover mig selv at tale dansk hver dag. Jeg er stolt over, hvor langt jeg allerede er kommet. Jeg er stolt over, hvor langt jeg allerede er kommet. Jeg har lært mange sprog i mit liv. Jeg har lært mange sprog i mit liv. Om 10 år vil jeg tale flere sprog flydende. Om 10 år vil jeg tale flere sprog flydende. I dag var en god dag, og i morgen bliver den endnu bedre. I dag var en god dag, og i morgen bliver den endnu bedre. Jeg har lært noget vigtigt i dag. Jeg har lært noget vigtigt i dag. Fra i dag taler jeg dansk uden at tænke. Fra i dag taler jeg dansk uden at tænke. Fantastisk. Du har i dag øvet datid, nutid og fremtid på dansk. Helt uden grammatik. Din hjerne klarede det bare. Sådan virker ægte sprogindlæring. Tal hver dag, og du bliver automatisk bedre. Skriv en kommentar og fortæl mig, hvilken tid var lettest. Giv videoen et like, hvis den hjalp dig. Abonner på kanalen for flere dansk videoer. Vi ses i næste video. Det klarede du rigtig godt. Nu er det næste skridt at tale selvsikkert. Sikre dig din plads på vores 30-dages kursus og få 30% rabat. Linket ligger i beskrivelsen. Vi ses næste gang.